I dag har vi transformeret vores kantine her i Copenhagen Capacity til et tv-studie. Talk of the town. Det har vi, fordi vi vil fejre, at vi i 2021 skabte det bedste resultat i mandsminde. Jeg glæder mig helt vildt til at møde nogle af de spændende mennesker, som har været med til at skabe resultaterne, og som vi har gjort en kæmpe forskel for. Så jeg kan næsten ikke vente.